Hvad så? Mit navn er Steve Smooth. Og jeg har det her udelukkende perfekte produkt. Super Dry Fryeren 3000.04. Og den er uundværlig. Den kan så mange ting. Og nu skal jeg vise dig, nu skal jeg virkelig vise dig, hvad den her bad boy, den kan. Af udelukkende gode grunde kan den her bruges som den vildeste boomerang, du nogensinde har set. Se selv. Epic success. Selv i køkkenet er det Super Dry Fry Dry Naturen sindssygt. Det kan hakke, glinse, fucke. Alt hvad du har tænkt dig med den her, alt hvad du kan bruge, noget som at se i køkken, den her, det kan det hele muligt. Det kan mos, alt hvad du har til fucking mos, mand. Det er æble, blomme, vindru, mand, fucking æble, lort. Ja, alt mand, alt kan den, den er sindssyg. Prøv at dry fry en A-ton. En anden ting, man faktisk også kan bruge Super Dry Finateren Tryeren 93 til. Det er sgu damer. Watch me in action. Ja, så ser jeg den her, ikke? Den nye model, ikke? Fucking fed. Er det med mig hjemme eller sådan noget? Shit. Ja, kom nu. Jo, det vil jeg gerne. Ja. Prøv lige at kom. Okay. Hvis du lige går med mig her, ikke? Så jeg bare lige prøve sådan. Ved hvor meget? 200 sådan her. Ja. Kom med her. Success. Det her var bare et af de uendelige muligheder for den her utrolig, uundværlige, formidable Super Dry Fryer 2-3000. Jeg var Steve Smooth og... Andreas, eller Stie, prøv lige at høre, sidder du og leger med den der igen? Du er for gammel til det. Du er alt for gammel, det er jo pingviner. Du skal ikke lege med pingviner jo, vel? Og hvad kan det med? Det er jo bare sådan noget legetøj. Ej, det er fucking fed, mand. Du er ikke ved med at lege, du bliver nødt til at blive voksen. Gå nu med dig, mand. Gå nu med dig. Ej, prøv lige at høre, nu skal du være voksen, ikke? Og drop det der barne noget, okay? Ej, mand. Har man drevet, at han er kraftedme en udfordring. Nu tror han er stige.